Hej alle sammen, og det er mig, Jakob igen. Så skal jeg til at lave en ny video igen, og den her gang bliver det så også med Tour de France. Og ja, smid et like på den her video, eller subscribe. Helt subscribe. Så ja, lad os komme i gang med noget protein. Nibali. Jeg har glemt at fortælle jer, at jeg vandt sgu den gule trøje igen. Jeg startede med at have Mark Cavendish med den gule trøje, og så fik Nibali den, og han er jo også fra mit hold, så ja tak, det var godt. Så ja, lad os bare komme i gang. Så lige hvor mange monies jeg fik. Prøv lige at se. Jamen den her etape jeg skal vise jer, det er bare sprint. Kører derudad. Den er faktisk kun på 2 kilometer, så ja, det er ikke særlig meget, men ja. Lad os komme i gang. Jeg tror nok jeg starter med at køre med Mark Cavendish, fordi han er rigtig god til at køre sprint, og ja. Så det er godt. Kom så gutter. Så ja, Mark Cavendish han mister trøjen, og Jakob Fuglsang, eller ikke, Nibali han lå på en, hvad er det nu? Han lå kun på en 13. plads, og så kommer han og henter den grønne trøje. Så Mark Cavendish, can you got this? Come on. Så er vi på igen. Og ligesom vi gjorde sidst, så skal vi køre. Men jeg vandt simpelthen Portugal rundt. Og nu er jeg i gang med... Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg er i gang med nu. Det er i hvert fald en rute på 8 etaper. Jeg tror nok, det er Italien rundt. Eller også er det Spanien rundt. Jeg ved det ikke. Men ja. Kom så, Mark Cavendish. Go. Bare kør. Kom nu. Kør. Godt, Mark Cavendish. 1 kilometer. You can got this. Du kan klare det. Du kan godt. You can got this. Come on. Woo! Vi klarede det. Sådan, gutter. Det her var en lidt lille etape, men smid et like på den her video, eller subscribe, så vi ses.